Jeg ville spørge, om jeg ville synge nogle sange med koret og synge nogle sange selv. Og så blev jeg spurgt, om jeg ville lave noget fællessang. Og der er der ikke noget, jeg hellere vil, end at lave noget fællessang. Fordi at gospel, det er fællessang. Der er mange, der tror, især i Europa, at gospel er sådan noget koncertmusik. Det er det ikke. Hvor man bare sætter sig ind på sin plads, lidt ligesom mange af jer, og bare sidder og venter på, at det er færdigt. Der skal arbejdes. Nej, ikke nødvendigvis. Det der er ved det, er, at vi har gjort gospelmusik i Europa, har vi gjort det til koncertmusik, fordi så var det den eneste måde, vi sådan lige kunne, det blev lidt spiseligt for os. Fordi det er jo ikke en del af vores kirketradition at synge gospel. Det er jo salmerne, og de smukke og de dejlige, jeg elsker dem. Men gospel, det levende, der er energi i det, der er sådan et levende udtryk. Så nu skal vi have jer til at ligne nogen, der er levende. Er I med på det? Ja. Godt. Og noget af det, som jeg elsker ved, når jeg synger gospel, det er simpelthen det her fantastiske budskab om kærlighed. Ja? Kærlighed. Prøv lige at smage på det. Prøv lige at sidde for jer selv på stolen her, så prøv lige at sige kærlighed. Ja, kærlighed. Det er en lidt stille form for kærlighed, vi har kørt med. Ja. Prøv at sige det med en lille smule mere entusiasme. Kærlighed. Ja, kan I mærke det? Sådan, så skete der noget. Velkommen til. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at tage en sang, der hedder Love. Vi har lært den i dag. Ja. Og vent med at gøre noget, til jeg siger det. Okay? Vi skal lige lære den. Teksten siger, I got L. Prøv at sige det. I got L. I got L-O. I got L-O. L-O-V. L-O-V. L-O-V-E. L-O-V-E. Vi staver faktisk bare til love. Til kærlighed på engelsk, ikke? Så, og hvis vi skal sætte lidt musik til, så siger den I got L. I got L-O. L-O-V. L-O-V-E. Er I med på det? Skal vi prøve det? Okay, så I got L. Jeg kigger på mig, så giver jeg så lidt afvendende, hvad jeg vil. Hvad skal jeg med det her? Lad os prøve det. Everybody needs 3. Everybody needs some love. Yeah. Everybody needs some love. Everybody needs some love. Everybody needs some love. Så hele sang. Vend dig lige til din side, mand eller kvinde. Vend dig til den, der sidder ved siden af dig. Kom. Og så siger du lige, jamen jeg vidste ikke, du sang så godt. Ja. Var det dejligt? Var det skønt? Ja. Og det kan godt være, at man vender sig til en, som man faktisk ikke kender, men så vidste man bare slet ikke, at de sang så dejligt. Nej, godt. Jamen, I har bestået den første test.
Så er vi klar til hænderne. Er vi ikke det? Ja. Nu skal vi stave love med hænderne. Vi skal simpelthen prøve så meget kærlighed ind i det her rum, at det er ved at revne af det. Så gør vi sådan her. I got L. I got L-O. L-O-V. L-O-V-E. Ja, der er lige den med ed. Hvordan gør man lige det? Ikke? Så man har ved. Prøv at tage ved frem. Så tager jeg lige tommelfingeren ud her. Og så tipper det lige, så er det ikke. Er det ikke smart? Nej, vent dig til siden, og siger, hold da, det var smart. Sådan, lad os prøve igen. I got L. I got L-O. L-O-V. L-O-V-E. Gør det igen. I got L. Ja, det er så godt. I got L-O. Så går vi videre, så everybody needs. Everybody needs some love. Everybody needs some love. L-O-V-E. Everybody needs some love. Everybody needs some love. Til sidst så staver vi det ikke, så du gør det 3 gange. Det er rigeligt. Okay? Så prøv lige at gøre sådan her. L. O. V. E. Det er 4 bogstaver. Så jeg tror lige I kan klare det. Okay? Lad os prøve det igen. L. O. V. E. Gør det lige lidt hurtigt. L. O. V. E. Igen. L. O. V. Lidt hurtigere. L. O. V. E. Prøv igen. Lad være med at tænke. Prøv igen. Lad være med at tænke. Kom. L-O-V-E. Gør det igen. L-O-V-E. Jeg folk tror, de sidder og tolker noget derinde. Hurtigt. L-O-V-E. Hvem er til sidemanden og siger L-O-V-E? Ja. Vi prøver det lige en gang forfra. Lad os se, om vi kan slå den her lille test med hænderne. Og se, hvad der kan komme på, hvis I vil stå. Ja, så vi skal virkelig stramme jer nu. I got L. Oh, I got L. I got L-O. L-O-V. L-O-V-E. Gør det igen. I got L. Ja, ja. I got L-O. L-O-V. Det er så godt. L-O-V. Everybody needs, come. Everybody needs some love. Everybody needs some love. Ja, det er godt. Everybody needs some love. Everybody needs some love. Ja, har du bestået? Har I nogensinde måske fået en lille tår over tørsten og har sunget med på YMCA? Ja. Det er præcis. Det skal vi prøve. Bare ikke lige til den sang. Så! I skal op og stå! Se du der! Så siger I! I got L. I got L-O. L-O-V. Det var sådan en lille smule amputeret, var det ikke det? Så når jeg er herude i ben, så gør jeg lige sådan her med benet. Okay? Så I må godt rykke lidt ud på gangen. Vi kommer til at svede, fordi gospel, det lugter lidt af sved. Det betyder, at man er virkelig gået sammen, man er virkelig sukket, og der har duftet dejligt herinde hele dagen. Godt, så lad os prøve. I got it. L-O-V. L-O-V. Sådan.
se jer. Alle sammen. Og I ser dejlige ud. Og I ser endnu dejligere ud, når I står sådan her. Og det er det, der er meningen. Okay? Så prøv lige at vente dig til sidemanden. Kom. Og så siger du lige, det er jo det, der er meningen. Sådan. Ved du hvad? Vi kører simpelthen videre med det her med kroppen, fordi det er simpelthen der, I shiner mest. Så derfor, så kører vi, og vi stopper ikke, før det er, at tempoet stiger lige en lille smule i løbet af sangen. Det skal I nok fange. Okay? Så er I klar? Er I klar? Super godt. Right? Kig dem dybt ind i øjnene, og så skal I sige sådan her. Kig dem dybt ind i øjnene. Så du lige på god her parti. Nej, jeg styrer det. Sådan. Godt arbejde. Hele vejen rundt. Ja. Og så er der nogen, der tænker, det der er en smule udansk at sidde hos sig selv. Men det er det ikke godt. Vi kan godt synes, at man gerne synes, at det, man laver, det er godt. I skal synes, at det, I laver, det er godt. Anders, du skal synes, det, du laver, det er godt. Karsten, du skal synes, at det, du laver, det er godt. Fordi det er godt, det, I laver. Er det ikke rigtigt? Jo! Giv mig en hånd. Og det er en rigtig god icebreaker i supermarkedet. Og hvis man er helt gammel, ikke, så tager man lige den i køen der, og folk de begynder at blive lidt utålmodige. Så lige love, altså kærlighed. Ja. Super. Nu bliver det lidt meget også. Ja.